Halløjsa folkens, og velkommen tilbage til 7 Days to Die. Det er dag 15, og klokken er lidt over 12. Så kør introen. Alright, i det her afsnit, der skal vi have gang i den her fantastiske cementblander. Det kræver først og fremmest, at vi fik noget mere af det her recipe. Det kan vi ikke gøre. Vi skriver iron der. Hvor meget kan vi lave? Vi kan lave 77, så laver vi bare 50. Kør. Fortune kører. Der er strøm på, skulle jeg til at sige. Det er perfekt. Vi skulle bruge noget mere. Vi skulle bruge nogle mechanical parts. Vi skulle bruge, var det 4 fjeder? 4 fjeder. Vi skulle bruge mechanical parts, jeg kan ikke huske hvor mange. Vi tager halvdelen, så har vi 14 med. Vi har 42,3. Var det nok, mon? Og en motor. 10 mechanical parts, 4 spring, 1 motor, 25 force iron. Godt, så det var lige lovlig mange. Sådan der, en motor. Vi tager bare den dårligste motor, vi har. Jeg håber ikke, det gør en forskel. Og så skal vi bare vente på, at vi får noget forged iron. Der er 13 stykker. Okay. Den skal lige have tid til at stå og tænke lidt over tingene. I mellemtiden, jamen, så kan vi jo nærliggende her udvide lidt i Los Basos. Det gør vi lige ved at fjerne noget jord her. Sådan der. Og fjerne noget jord herover nu. Og så venter vi bare på, at forgen sådan set bliver færdig med at producere det jern, vi skal bruge. Og når det sker, lad os se her. Hvor lang tid? Vi har 5 stykker. Vi er meget tæt på. Sådan der. Så burde vi have 29. Yes, sir. Og her så kigger vi på Los Cementos Mixers. En af dem tager os. Ja, tak. Den tager 3,5 minut. Hvad er det, man skal fylde i den? Måske sten for at få cement. Okay. De andre opskrifter, dem, det ved jeg faktisk ikke. Det finder vi ud af lige om lidt. Der. Ja, tak. Skulle vi lige have udvidet det her område også lidt? Ja, der er sten. Det skal vi ikke udvide den vej. Så tager vi bare den her vej i stedet for. Og alt det her dirt, det kan vi jo bruge til at plante op på taget. Det er nice. Jeg tror også, man skal bruge en masse af det her grus. Ikke det her grus. Hvor har vi det henne? Det har vi op ovenpå. Der. Sand, ja. Nej. Det kan blive smeltet i fortiden for at lave glas. Og bruge så craft items. Hvad kan vi crafte med det? Vi kan lave gravel. Cobblestone. Gravel. Er det level 2 så? Det finder vi ud af. Vi kan også bare lave gravel her. Concrete mix. Det er det, vi skal have. Okay, det kræver cement. Crushed sand. Ja. Og small stones. Small stones har vi masser af, og cementen, det var også bare stones. Så heldigt, at vi har rigtig mange sten. Måske en god idé at finde ud af, hvordan vi får det her crush sand. Kan vide, om det bare er en tur i ørkenen. Hvis vi nu reparerer den her stenskål, hvad sker der så? Så går den lige lidt ned i durability, men det kan vi godt leve med. Her, det her, det er jo wasteland. Jeg ved, om det over i ørkenen er bare graver i det normale, tror jeg næsten der. Hvad giver det her? Det er jo sådan noget lidt stenagtigt noget. Det er ikke rigtig godt. Det er ikke rigtig godt at grave i. Hvad har vi her? Jord. Skulle vi lige tage en tur? Nej, vi starter med det, vi har, og så ser vi lige, om det var det rigtige.
Eller det er det rigtige. Og så må vi tage en tur til ørkenen. Det kan jo gøre off-cam. Lige tage en hurtig tur. Vi kan lige tjekke til planterne. Se, hvordan det går her. Er der bomuld? Er der bomuld? Nej, der er ikke bomuld. Er der nogen andre ting? Nej, der er ikke nogen andre ting. Okay. Hvad skal vi så have? Ned i kælderen igen. Ned i kælderen. Sådan der. Den står og kører. Det er der ingen grund til. Den laver ikke noget. Den har 20 sekunder tilbage. Hvor skal vi have den stående hernede måske? Jeg troede bare, at det der lokale skulle være større. Det kan godt være, det bare sådan en form for starterbase, det her. Det er det nok. Så kan vi bare sætte den ved siden af Fortune her. Så kan den stå hernede og larme om natten, uden at det kommer til at give de helt store problemer. Så hvis jeg lige kommer her, så venter vi lige på, at den er færdig. Så burde den være færdig. Et stykke cementmixer. Ja tak, ja tak. Hov, der. Skal den stå lige ved siden af? Derovre. Der. Op i luften. Nede. Vi stiller tingene ved siden af hinanden. Det ser fint ud. Cementmixer. Hvad kan du lave? Du kan lave en masse lækre ting. Der skal vi bruge crush sand. Og small stones og cement. Så det første frem, så er det cement. Masser af cement. Hvad skal der til for at lave? Hvorfor kan jeg ikke bare lave cement? Bum. Cement. Det skal laves. Ikke her. Kan det passe? Kan det virkelig passe? Det kan det. Er det fordi den bruger... Nej, den bruger stones. Kan jeg lave cement også i inventoriet? Det har jeg da ikke kunnet før. Det kan jeg heller ikke. Kan jeg lave cement herop? Det giver heller ikke mening. Den skal simpelthen laves her. Vi får brug for flere ovne så. Nå. Lad os starte med noget cement. Lad os prøve det. Hvor meget kan vi lave? Vi kan lave 200. Lad os starte med 50 cement. Craft, man. Hvor lang tid tager det? Det tager 1,37. Så får vi cementen klar. Stenene har vi, og det har vi. Lad os lige gå ud og se, hvem der er, der hyler ude foran basen. Hallo? Stop med at hyl. I don't like you, man. Vi har til dag 21 nu, inden næste hårde. Så det skulle være okay. Så hvad skal der herude, hva'? Ingenting overhovedet. Der. Okay, og her også måske. Nu har lige givet den et godt... Så er der bomuld. Hvor mange bomuldsplanter skal vi have? Recipes, vi skal have nogle seeds. Hvis vi tager halvdelen 4, det burde være okay. Sådan der. Og så siger vi... Roter. 1. To, tre, fire. Sådan der. Så bomuld. Det bliver et produktivt afsnit, det her. Så kan vi sige... Minibike seed. 3 bomuld. Det var heldigt. Jeg har 4. Læder, tape og jern. Læder... Tape og iron. Der. Yes. Workbench. Seed. Craft et af dem. Ja, tak. Sådan der. Og så kan vi putte alt det her stads ingen steder hen. Hvad skal vi gøre med det ekstra bomuld? Ind i storage med det. Det får vi nok ikke brug for lige nu. Nu skal vi bare have det her minibike. Det er færdigt nu. Ja, tak. Der kører vi 50. Den er også færdig. Noget jern på os. Så skal vi over i cementmix. Nej. Sådan der.
Han skal bruge en fjeder for at reparere. Oh. God damn. Concrete mix. 50 af det. Ja, tak. Åh, jeg elsker concrete. Elsker concrete. Jo. Oh. Spørgsmålet bare, hvad vi kan lave af det. Vi kan lave... concrete. Fedt. Det tror jeg. Det tror jeg er holdbart. Det tror jeg er mega holdbart. Lad os teste. På hvilken blok skal vi have concrete på? Spørgsmålet er, om jeg lige skal prøve på denne her. Så først opgraderer vi den. Og jeg har en spand. Måske har jeg ikke nok spand. Hvad koster det? Hvad koster en wet concrete? Koster 10! God damn! Okay. Ned igen. Og der, så har vi alle delene, tror jeg nok. Minibike. Styr, hvordan er det, man kan se alle delene. Der. De gode dæk. Og en indkøbskurv, og så benzin selvfølgelig, men det har vi en del af her. Benzino 1000 plus 4000 der. Nice. Godt, så er den klar. Så kigger vi lige her. Hvad var det med, at vi kunne bruge? Hvad er sådan en vindebro? Hvad koster den? Bridge her. 1003 mechanical parts 30. Ikke overdrevet dyr. Jeg kan ikke lave den lige nu, men på et eller andet tidspunkt, man skal bare have sådan en kæmpe vindebro, som bare til at forsvares. Sådan der. Så har vi de 50. Det er så kun 5 blokke. Det er så lidt trist. Det er lidt trist. Vi prøver det alligevel. Vi tager det på her, og højre klikker. Nu er det vådt, ikke? Så skal det tørre. Hvordan er det, man tørrer det? Er det med... Man kan vente, ikke? Eller skal man... putte sand på? Ikke på den her måde. Måske bare normalt sand. Det ved jeg faktisk ikke. Så lige en fugl ud af øjenkrogen her. Hvor er du henne? Er du ude på propsis? Derover er du. Håber du dør. Nå, skal I se her. Fik en stige op her. Prøv lige at se et godt område heroppe, mand. Hvad skal der være heroppe? Jeg tænker måske sådan nogle hjørneforsvarsbaser her, ikke? Eller noget gitter ud, så man kan stå her og bare plaf, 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 plaf. Træ er vi ved at løbe tør for igen. Men det kan jeg heldigvis fikse. Det er jeg god til. Ned der. Jeg mener, den tørrer sig selv efter noget tid. Jeg tør ikke rigtig slå på den. Nu skal jeg sikkert reparere den. Marken her, jeg tænker, at vi skal have... Hvor er min hakke? Den er der. Så kan vi... jeg vil være sulten. Så kan vi ligesom udvide marken der, ikke? Og så lave en fed kant og noget lys og lidt lækkerhed. Men inden da, så skal vi lige have noget at spise. Det tager vi her. Spis den der lækre 100% mad. Yes, I like it. Nu er der hele, mand. 100. 84 er jeg på i liv igen. Hver man dør, så mister man, jeg tror det er 10 liv af sin max liv. Og den skal man så stille og roligt få tilbage igen. Men det tager noget tid, og jeg døde jo et par gange der. Det lider jeg stadig en hel del under. Nå, det skal vi ned i kælderen. Alle de her sten, jeg slipper rundt på, det er rimelig crazy. Denne her, sådan, var jeg meget cement. Det var fordi, det lyder som om, de vil ødelægge min base igen. Vi skal i hvert fald have, det er bare sten jo, ikke? Jo. I hvert fald have 100 til. Og hernede kan vi lige lægge nogle af ressourcerne.
alt det jern der. Skal jeg ikke løbe rundt med så meget måske. Crush sand. Kan vi lægge det bare i denne her, så det ligger her i outputten? Det kan vi i hvert fald. Tre er jeg løbet tør for. Vi har ild til 52 minutter. Det er nok mere end rigeligt. Vi tager lige det der ud, så vi ikke brænder det. Det tager 2 minutter. Det kan jeg ikke tage ud, selvfølgelig. Jeg har en anvil i. Hvad kan vi med her i? Ikke noget, vi støtter på endnu, som vi ikke kan lave. Heldigvis da. Insulator, noget isolering. Forge steel, der skal vi lige have nogle flere levels. Ja, den får bare lov at køre. Wow. Op igen. Sådan der. Går vi lige ud og tjekker, hvem det er, der larmer i baghaven. Who are you? Who are you, man? Nobody. Derovre. Oh! Vågner han lige pludselig op. Hvad er det? Kom ind på min grund her. The private property, man. Private property. Så tager vi lige fire axe. Vi tager ildøksen. Der er ikke så meget ild i, men brandmandsøksen. Brandmandsøksen kalder vi den. Den er god. Og så er der tilbage noget mere træ. Hvad skal vi have ved siden af dem her, tænker jeg måske. Og jeg bytter hele tiden de samme ting frem og tilbage. Det ville være fedt at kunne have noget mere nede i toolbaren. Men det kan vi ikke. Der, de er allerede plantet. Damn, kan vi vide, om jeg kommer til at fælde hele min skov herinde, den kan vokse op igen. I need wood. Det kan være, at jeg skal plante en kæmpe skov også lidt uden for basen. Jeg føler sig lidt sådan lidt fjollet, når jeg lige sådan fælder her. På den anden side, altså, det fungerer meget godt. Der er hele tiden nogle store træer. Jeg kan også tage de små træer, de giver bare ikke så meget. Jeg tænker, det er det bedre. Vi har også en minibike nu, der bare skal... Minibiken, der bare skal op og køre, og så kan vi komme ud og udforske endnu mere. Og tilbage til hotellet og hente de dele, som jeg ikke aner, hvad er. Der skal vi have bygget et ordentligt forsvarsværk til næste Hard Night. Mangler faktisk lige at blive en smule repareret. Åh, der ligger en masse jern der. Det kan vi godt have, der kommer en kat. Hvor kommer alt det dejlige jern fra? Haps, haps. Sådan der, noget skrald. Ja. Hvad så, Mozart? Nej, ikke lige nu. Og dem der reparerer vi lige og laver til gode træ i hvert fald, sådan der. Og det var da lækkert med alt det jern, der lige var der. Og noget sådan der. Det der skrald, det lader vi ligge. Det var da meget godt. Kommet lidt... Oh. Ah, okay. Det skal vi ikke have. No thank you. No thank you. Ingen rådent kød, tak. Open. Godt, de bliver tiltrukket af lys, mand. Så var de bare væltet ind. Hallo? Er der fest herinde? Ikke rigtigt, ikke rigtigt. Sådan der, så er den hærdet. Hvad har den så, hvis jeg højreklikker? Åh, jeg kan højreklikke på den igen. Så brugte jeg 10 til. Uh-oh. Hvad bliver den så til? Jeg har ingen idé. Jeg tør ikke rigtig venstreklik, for så giver den et slag. Rigtig kig på andre måder, hvis jeg står sådan. Ja, for eksempel sådan der, ikke? 1200 normal. Ups. 1200 i normale mursten. 1200. Nå, den tager noget tid, før den selvfølgelig lige kommer op og kører igen. Så inden da, så kan vi jo lige løbe ned her og se på den elskede nye cementmixer. Da-da! 100 cementer der. Ja, tak. Herovre. Så skal vi bare have concrete mix. Og så
skal lige have dig på. Masser af concrete mix. Asfalt. Material for building og repairing. For veje. Kan bygge et hus af asfalt. Der skal jeg bruge olie. Jeg har faktisk noget olie. Jeg tror ikke, det er en god idé. Can be smelted in the forest to make glass. Ja. Vi skal bare have det der. Vi skal have 100 af dem her, tak. Kør. Der er ikke noget strøm. Der er ikke noget som helst. Den kører bare, så slukker den selv, når den er færdig. Det er perfektos. Jamen, så er vi cement. Vi har cement, guys. Hvad skal vi... Hvor skal vi putte cement hen? Det er så lige det. Tænker jeg i hvert fald i midterlinjen her. Altså, vi skal have cement overalt, men... Lad os lige se. Hvad sker der her? Vi skal lige opgradere dig til den, og så ser vi næste level. Næste level. Sådan der. Og hvad... Nu er vi allerede tør for cement. Okay, fedt. 4 blokke. Vi prøver lige at se, hvad de der mursten bliver til. Det bliver vi nødt til at se. Der var 21 der. Sådan der. Jeg behøver jo faktisk ikke at have dem oppe i toolbælten, de her. Okay, det bliver også lækkert. Lækkert, lækkert, lækkert. Det er sgu godt, det her. Og så minibike i næste afsnit. Hvordan er det nu, man assembler den? Jeg tror bare, man sætter den på jorden. Jeg skal sætte den det rigtige sted og så videre. Det kigger vi på i næste afsnit. Er det ikke alle delene? Det håber jeg. Det finder vi ud af. I hvert fald skal du have tusind tak, fordi du kiggede med. Altid, så vi kom godt i gang. Klokken er stadig kun 20 om aftenen her på dag 15. Til gengæld er der cementbasen op, er repareret. Op på taget der. Ej, det går fremad, det går fremad. Jeg synes, det går den rigtige vej. Tusind tak for det, og kom med kommentarer, gode råd og så videre, og ellers ses vi bare i næste afsnit. Hej, hej!